Hej, jeg håber du får trænet en hel masse for tiden. Og hvis ikke, så er det bare med at komme op af sengen og give den gas sammen med mig. I dag vil jeg rigtig gerne vise dig 3 kropsøvelser. Det er sådan, at jeg har fået en henvisning fra en person, som har spurgt, kan du ikke vise mig en god helkropsøvelse på bold? Fordi det ønsker jeg. Og det, ved du hvad, det gør jeg sgu. Jeg viser 3 helkropsøvelser til dig, så du kan give den gas sammen med mig. Så først af alt vil jeg lige vise jer instruere øvelsen, fordi det gør jeg hver eneste gang. Det er vigtigt at tænke på, at teknikken er i orden til at starte med, og efterfølgende den er i orden, så kan vi give den gas sammen. Så for lige at fokusere på de 3 øvelser, nu her, der starter ud med den første øvelse, rygøvelsen, hvor jeg så hopper ned på bolden, og så kører jeg op med min arm, og kører diagonalt min venstre ben så højt op, så du kan være som muligt, og skift. Og skift. Og skift. Rigtig god. Godt. Det er den første rygøvelse. Så skifter jeg op. Ned og sidder på bolden. Husk på, hvor længere ned du sidder på bolden, hvor hårdere bliver øvelsen. Godt. Så kommer du ned, og det jeg gør, jeg kører skrå med muskler her. Så jeg kører helt op, ned, udgangsposition, og skift igen. Udgangsposition, og skift. Øvelserne, den kører jeg igennem en gang, i en runde af 10 gentagelser. Du skal gøre det 3 gange, for du får rigtig meget ud af træningen. Godt, så vil jeg vise dig en rigtig god brystøvelse, og den her den er ret hård, det kræver, at du har en stærk arm. Det gør, placerer bolden, og så op og stå på den arme, og så kører streng ned i kant, spænd op, og trykke. Helt op, og trykke. Rigtig godt. Den er god for armen her. Godt. Så 3 forholdsvis gode helkropsøvelser. Ved du hvad? Nu giver vi den gas sammen. Så lad os fyre den af uden pause her. Starter med den første her. Og 10 gentagelser her. Husk på, ingen pauser. Kom så, fortsæt. Kæmpe her. Gør det sidste her. Tag lige 3 mere. Og stop. Perfekt. Godt. Over lige på bolden med det samme. Ned og sidde. Og kør 10 op her. Kom så. Hold tempoet højt. Fortsæt. Og pres lige det sidste. Kom nu. Kæmpe her. Vi tager de 3 mere. Og stop. Godt. Så kommer den allerhårdeste del til at slå af med. Op og stå. Med hænderne på bolden. Og 10 stykker her. Kom så. Hold tempoet. Ikke noget med at gå og stå her. Når første går i stå, bliver øvelsen sindssygt hård. Og vi tager lige en til. Og stop. Godt. Perfekt. Så. For at runde op. 3 gode helkropsøvelser, som træner både din ryg, din mave og din brystmuskulatur. Og selvfølgelig armene også med. Så prøv nu at lave de her runder, eller prøv nu at lave de her øvelser. Så kan jeg love dig for, at du får rigtig meget ud af din træning i din hverdag, og du træner sammen med mig, så vi kan give den gas sammen. Vi ses derude i morgen til en hel masse nye øvelser. Vi ses. Hej!